er vores forklaring på en parabel. Og den her, det er symmetriaksen. Og nulpunktet, der kan være to, og det er der lige den her. Og det er de her to. Og toppunktet, det er der, hvor den begynder at bøje, kan man sige, og det er de her. Så hvis der er forskel på fortegn, eller hvis der er forskel på fortegn, så hvis A heroppe, den er plus, og B den er minus, så den her den rykker ned i højre side. Og hvis A er minus, og B er minus, eller fortegn med A og B de er minus, så rykker den til venstre. Ja, så har man så et skyder, hvor man kan rykke A-værdien og B-værdien og C-værdien rundt. Og A-værdien, der er hældningen, den bliver smallere, bredere, gladere eller trist, hvis man rykker i den. B-værdien rykker på toppunkt og nulpunktet, og C-værdien rykker på skæringspunktet på y-aksen eller symmetriaksen. Ja. Parabelen vil altid skære i 0,c, hvis man ganger med... Så skal jeg sige det hele, ellers lyder det dumt. Så sig det. Okay. Parabelen vil altid skære i 0,c, fordi hvis du sætter 0 ind på x's plads, så vil det altid give 0, og så vil den bare skære i c.